Vi kan i hvert fald se, at vi er til stede her live på dejlige Blue Water Arena. Og lyden piker allerede helt, kan jeg se, så der er basis for nogle kommentarer om dårlig lyd i dag. Og jeg sidder helt herude på kanten og prøver at kæmpe mig ind i billedet. Nu skal jeg prøve at få et overblik over, om vi var med. Men anyway, vi siger hej og velkommen til Blue Water Arena, og det gør vi på den her måde. Hej Pelle. Hej David. Og hej Jan. Hej Jan. Hej. Og inden, så vi, for at være sikker på, at jeg ikke glemmer det, så vil jeg lige vise jer, at fordi vi er så pisse sjove, så har vi taget salte fisk med til Jan. Så hvis det bliver lige lidt for københavnsk, så snupper du bare en salt fisk. Det er simpelthen så forudsigeligt, det der. Det er forudsigeligt københavneri. Var det ikke Nordsjælland? Jeg tror faktisk, at Nordsjælland stod og uddelte salte fisk til Esbjerg-fansene sidste gang, vi var overbesøg dem. Ja, okay. Så vi er sådan en tavlig toer. Og fisk lugter ikke af fisk herovre, vel? Det lugter jo af penge, ikke? Præcis, ikke? Ja. Og man må så sige, at lugter ikke fisk. Nej. Og det ved jeg ikke, om det er godt eller skidt. Men det kan dog, altså den der skrøne med, at der nogle gange lugter af fisk. Jeg har arbejdet for TV3 en gang. Ja. Og nogle gange, når man kommer over, det var så dengang stadion var lidt anderledes end nu, så kunne ens tøj altså godt lugte lidt. Ja, men i gamle dage, hvis man hang sit tøj til tøj i gamle dage, altså i 80'erne, hvor der var fiskekutter i havnen. Så vidste du godt, hvad det lugter af, når du tog derinde. Men altså, det er ved at være nogle år siden. Jeg tror, det er mere olie og vindenergi, der foregår ned på havnen i dag, eller det er det. Men så vil jeg til gengæld sige, at da jeg kom her til stadion, så gik jeg af nogle snørklede veje, og noget, der mindst lignede sådan en varmecentral og sådan noget, op til presserummet. Men så viste det sig, at 5 meter væk, der var der simpelthen en dør ud til det her herlige stadion, og der lugter i den grad af fodbold i hvert fald. Fordi græsset er slået, og der bliver sprinklet med vand osv. Ja, og det er jo grunden til Jan er med, fordi hvorfor lugter der så meget fodbold i Esbjerg? Det har man måske ikke regnet med en oprykker, som fyrer eller går deres sportschef lige efter de rykker op, og så ansætter Johnny Mølby en stilling, som mange vel tror skal ind og overtage som cheftræner. Og lige pludselig så har man et af de stærkeste hold på hjemmebane, har slået Brøndby 4 gange. Hvad er det, der sker i Esbjerg? Jamen altså, apropos sportschef Ted van Leuven, som kom til fra Holland. Han blev hverken fyret eller gået. Han fik jo et godt tilbud fra Twente, som han nu igen har ført op i jeres division. Så det var ikke et spørgsmål om, at Esbjerg ikke ville have beholdt ham. Det var et spørgsmål om, han fik noget, han ikke kunne sige nej til. Og så, men så er det rigtigt. Så efterlader det jo så har man en sportschef, Ted van Leuven, som har hentet John Lammers til Esbjerg som Hollands cheftræner. Og så lige pludselig, så forsvinder sportschefen, og jamen, hvad så med den hollandske cheftræner? Skal han blive ved med at være der? Og der var det jo sådan set, altså sådan, man kan jo ikke fyre en cheftræner, der lige har rykket klubben op. Så det er rigtigt nok det her med, at Johnny Mølby han kommer til. Det ligner sådan lidt en gardering mod, jamen hvad nu hvis John Lammers får en dårlig start i Superligaen? Hvad gør man så? Mm. Jamen så har vi da i hvert fald Johnny Mølby på sidelinjen. Så det lignede en presbold til den hollandske cheftræner. Og man må bare sige, at han har modbevist alle tvivlerne i hvert fald, og gjort FB, nu kalder I dem godt nok et oprykkerhold, men herovre, der synes vi jo ikke, at vi er jo ikke et oprykkerhold. Vi synes jo, at FB er et Superliga-hold. Et Superliga-hold, der engang imellem bare spiller første division. Der engang imellem er mega uheldig at rykke en lille smule for langt nok. Ja. Men inden vi så snakker mere om hvordan Esbjerg-holdet er i dag, og hvordan I spiller fodbold, så kunne jeg rigtig godt tænke mig at snakke om den her, jeg ved ikke om I selv kalder den gyldne generation med Jan Christiansen og alle de her spillere, hvor det går rigtig godt, og hvor man formår at sælge nogle spillere for en masse penge, og så får man ellers fejlinvesteret og tager sig et ordentligt dyk sportsligt. Altså den første gyldne generation, det var jo rigtig nok med Krølle, Jan Christiansen, som siger, HH, ja, Lucena. Jeg stod på Vardag, men han var selvfølgelig ikke en ung spiller, så havde vi Tommy Beckmann. Men den næste gyldne generation, det var med Jonas Knudsen, som jeg lige har set gå forbi inde bagved. Og Brathwaite og Ankersen-brødrene. Ja. Så det var den der så klare udkomsten for de fleste Esbjerg-fans. Altså, med de her, jeg tror sidste gang på landsholdet, der var der jo fire spillere i startopstilling, som havde rødder i Esbjerg, eller havde spillet i Esbjerg i hvert fald. Og det er jo rimelig stærkt, må man sige. Ja. Men er det simpelthen vilkårene for en klub som Esbjerg, at det skal gå i bølgedal? Altså man kan ikke få den kontinuitet? Altså Man fandt i hvert fald ud af, at hvis man prøver på at få kontinuiteten, så kan det koste rigtig mange penge. Fordi det gjorde man jo. Man forsøgte jo ligesom at bide sig fast i top 6. På det tidspunkt, hvor man havde været ude at spille Europa League og røg ud i kvartfinalen med Fiorentina. Så forsøger man sådan at bide sig fast. Man laver nogle dyre handler. Man henter Nicky Bille til Esbjerg for eksempel. Ikke? Man kører altså med et højt lønbudget, og lige pludselig så begynder de røde tal bare at vise sig på bundlinjen. Nu er man gået tilbage til,
talent, at vi skal have en stamme af FB-spillere. Og hvis man kigger på det rekrutteringsområde, som grundlag der er, så er det jo bare større i København. Så derfor, hvis man siger, at man bygger et hold af lokale spillere i Esbjerg, så må det jo nødvendigvis køre mere i Bakkedal end i Nordsjælland, Brøndby, København. Hvorfor, jeg undrer mig over, hvorfor er der ikke nogle tyske spillere, altså nogle tyske fra Nordtyskland, som spiller i Esbjerg, som synes, at det kunne være attraktivt at spille Superliga her, i stedet for at spille noget anden regional liga? Jamen, kan I huske Midtjylland, de hentede en i Kiel? Ja. Jeg ved det faktisk ikke. Altså, der var faktisk også mange, der tror, at Esbjerg ligger i Sønderjylland, kunne jeg se igen på Ekstra, ja. Sidste gang, der var en ting. Men det gør vi faktisk ikke. Vi er nord for Kongeåen. Og der bliver ikke sagt møgen heroppe. Nej, og det gør det heller ikke. Så jeg tror ikke, vi har den der stærke forbindelse til Tyskland. Men så der er jo altid noget økonomi for at få sådan en klub til at løbe rundt. Og nu skal jeg passe på, hvordan jeg formulerer det her, for jeg har lidt insider-viden. Men jeg ved, at det nok stadig er sådan, at nogle af de sponsorer, som vi ser rundt omkring, og nogle af dem, der kommer i loungerne, de gerne vil betale med noget andet end penge. Er der nogen, der har brug for at blive få noget malet? Er der nogen, der skal bruge noget bil? Er der nogen, der skal... Altså, er grundlaget ikke sådan økonomisk støttemæssigt her? Der ligger jo nogle store virksomheder i Esbjerg. Ja, der ligger nogle rigtig store virksomheder. Blandt andet lå Mærsk Oil her jo, men, og nu ligger det jo så Total i dag. Mm. Og lige præcis, det er også et af eksemplerne på, måske hvorfor, at der ikke står Total på brystet af Esbjerg. Fordi vi er sådan lidt en filialby. Ja. Vi har ikke rigtig mange af de her hovedsæder i Esbjerg. Så når vi snakker de helt store virksomheder, så er det jo filialerne, der ligger i Esbjerg. Og så sidder direktøren måske i København. Så I mangler også noget som, at Silkeborg har et bankhovedsæde og sådan nogle ting? Ja. Ja. Nu vi snakker sponsorer, så er der simpelthen noget, jeg er nødt til at nævne, fordi det gik op for mig sidst, jeg var her. Jeg synes, det er så fantastisk. At de der net, der hænger ned foran, i det her tilfælde, udebanefansene. Her på stadion, der er de selvfølgelig sponsoreret af Komet-trål, som man kunne forestille sig, at det simpelthen bare var et fiskenet, der hang der foran. Det synes jeg er toplegendarisk. Ja, det er faktisk ret godt set, ikke? Det er godt solgt, synes jeg også. Ja, det vil jeg sige. Jeg vil også sige, at den er svær at sige nej til, når man bliver ringet op. Ja. Hej, det er Lone Marie nede fra Esbjerg. Ja. Hør her, min ven. Kunne vi ikke finde ud af noget? Hvis jeg siger 120 kubikmeter silletrål, hvad siger du? Er det noget, I kan levere? Ja. Så siger de ja med det samme, ikke? Ja. Oh, det er godt set. Det er smukt. Ja. Ja. Altså, nu snakkede vi jo Esbjerg succes lige før. Hvis jeg siger Carlo Holte, hvad siger du så? Så siger jeg, at jeg synes, det er helt vanvittigt, at den mand, han ikke skal spille i dag. Jeg kan simpelthen... Jeg har været i kontakt med divisionsforeningen på et tidligere tidspunkt, altså der første gang FB og FCK mødes, hvor det er et issue om Holte skal spille. Og divisionsforeningen fortæller sig, jamen reglerne er helt simple, helt klare her i Danmark, der er slet ikke noget at rafle om. Den spiller, der leger, det er den spiller, eller det er den klub. Den klub, der leger, det er den klub, der ene og alene må bestemme, om en spiller skal spille den kamp. Så laver man en eller anden lokumsaftale med FCK, fordi at Ståle han er bange for, at Holte han laver hat-trick mod FCK. Det er en gentleman agreement. Ja, ja, ja. Jeg har fået formuleringerne tilsendt, ja, ja. Så jeg kan love, de er klaret af, så det har du sikkert også. Men så laver man den her aftale. Fair nok. Jeg kan da også godt se, at der kan være et lille hensyntagen til Carlo Holte i den her sammenhæng. Og hvis det er det, det handler om, fair. Men i dag, hvor FCK altså, kan jo være ligeglad med, om Holte han scorer hat-trick. I princippet. Og Holte, han må jo bare være tændt. Han ville være tændt i sådan en kamp. Det ville være mega fedt for mig at få lov til at vise sig frem over for Ståle i sådan en kamp. Altså, jeg kan simpelthen ikke forstå, hvad i alverden der sker, hvorfor han ikke skal spille i dag. Altså, jeg kan jo, men der kan man jo forestille sig de situationer, hvor det kunne være penibelt. Ja. Altså, han kunne tage et mesterskreb fra FCK, ja. For eksempel. Sådan, det tror jeg ikke ville være så behageligt for ham. Det tror jeg sådan set, at han har lyst til. Eller det ved jeg, han ikke har lyst til. Men ja, hvis man antager, at der ikke er noget for FCK at spille om andet end æren, så... fordi I har jo noget at spille om. Ja, i høj grad. Jeg synes altså også, at det er lidt mærkeligt, at man siger, at på den ene side, så er du ikke dygtig nok til at spille i FC København. På den anden side, så er du så dygtig, at vi helst ikke vil møde dig. Altså, det synes jeg også er lidt underligt. Ja. Og jeg synes, det er sådan lidt at stikke en kæppe i hjulet for en ung mand. Det svarer lidt til de der træner, som siger, du må ikke tage med på en landsholdssamling, ja. Eller sådan noget. Så jeg synes, det er underligt på hele vejen rundt. Altså, jeg havde Jesper Lange inde i vores ugeavisen Esbjerg. Der har vi den der FB-podcast, der hedder Mandagstrænerne. Og der havde jeg Jesper Lange inde, og han sagde, jamen han var slet ikke i tvivl om, at det der, som fodboldspiller, der vil du
du vil hellere end gerne spille den kamp. Mm. Altså, det vil jo bare være. Du vil gerne vise dig frem, du vil gerne have den der chance for at sige, hey, jeg er altså god nok. Jeg er altså god nok til at komme på hold i FCK. Og det, hvor bedre at vise det frem end imod FCK selv? Og når du gider nævne det som et tema, så går jeg også ud fra, at det er fordi, han har betydet noget for Esbjerg i den her halve sæson. Der er ingen tvivl om, at han bidrager. Altså, jeg synes lidt, vi havde jo Anders Dreyer, som også har det her gode venstreben. Og Holzer har været sådan lidt Anders Dreyer light, måske en lille smule light. Men altså, i Glimt har han jo været vores bedste spiller offensivt. Så altså, når han rammer dagen, så kan han gøre ondt på alle hold i Superligaen. Og det der venstreben, det har han altså skruet godt på. Og hvad er det for nogle profiler, der er i Esbjerg? Hvad er det for nogle spillere? Hvem er det, der bliver de næste salgsobjekter? Eller? Ja, jeg er ikke i tvivl om, at Daniel Anjembe, som bare bliver kaldt Bolt på grund af sin fart på højre bak, han må være interessant for mange klubber alene. Altså, på grund af, altså det der med at have den der enorme fart og fysik, det er sådan noget, du ikke kan træne dig til. Så kan du godt lære folk, at han, nu er det som om, han ikke kan spille fodbold, det kan han godt. Men du kan lære folk meget på en fodboldbane. Men man har sådan en spidskompetence, som man har der i sin fart og fysik. Det er, jeg tror, hvis der sidder en fra Dortmund og følger med en gang imellem herude, så tror jeg, at det er i hvert fald en af dem, de kigger på. Og så Jakob Lunge Sørensen på midtbanen har haft gang i en rigtig stærk sæson. Han er tidligere cheftræners søn. Ja, nuværende Lars Lunge Sørensen, som er assistenttræner lidt endnu. Det er hans søn, ja. Og kæmpe ikon i klubben, vel? Kæmpe ikon, ja. Lunge, jeg ved ikke, altså, han havde jo ikke... Han havde en fin karriere her også, men den blev lidt skæmmet af skader, så derfor er det mere som træner, jeg husker ham. Okay. Hvis jeg lige må hoppe tilbage til Carlo. Ja. Skal han forlænge sin lejeaftale med Esbjerg? Ja, det er jo sjovt. I dag skal vi jo se, der er nede på græstæppet, der skal han så ned og have nogle blomster, og der bliver sagt tak for indsatsen. Men jeg tror jo også, det er sådan er lidt, ja, det skal vi gøre, fordi så har vi meldt ud, at nu stopper han. Men jeg er da ikke i tvivl om, at der sidder nogen her i Esbjerg, der godt kunne finde på at fortsætte dialogen med Solbakken om at forlænge aftalen med Holte. Jeg synes jo, at det ville være det fornuftige at gøre for Holte. Jeg ved godt, at FCK har de får et stramt program med europæisk fodbold, så han skal nok få lidt mere spilletid, end han gjorde her sidste år. Men jeg tænker bare, det der med at være ung spiller og så være fast mand i startopstillingen, det rykker dig meget mere end et på indhop i ny og næ. Og det hold, du har jo snakket med Holte om netop det. Ja, altså der er ingen tvivl om, Holte, han vil spille fodbold nu, og jeg synes også, det lyder på ham som om, at han godt ved måske, det ikke bliver i FC København endnu. Så han vil spille bold, og derfor så tror jeg, at han er under alle omstændigheder klar på at på et eller andet, og jeg ved også, at han har været glad for at være her, så jeg tror, at det vil sgu ikke undre mig med en forlængelse. Jeg tror ikke, det er ønskværdigt med sådan nogle halvår, altså flere halvår i forskellige klubber. Altså det må være optimalt at blive et sted, hvis man jo er tilfreds med, at han har gjort det godt. Ikke? Jeg vil sige, de gange, jeg har talt med ham, der har han også givet udtryk for, at han er glad for at være her. Han er glad altså for faciliteterne i klubben, og så kender han jo mange af Esbjergs spillere på ungdomslandsholdene. Vi har jo, altså den årgang Esbjerg spiller, det er jo, de blev jo 19 Danmarksmester, da de var den år alder. Og de er sådan lidt på alder, lige nu snakkede jeg om Bolt lige før. Og det samme med Lungi og Mark Brink, som blev Arlas, han vandt den der DBU's Arla Talentpris, ja, som års U17-spiller. Det er alle samme spillere, som Holte han har kendt op igennem årene. Så han har haft nemt med at falde til i omklædningsrummet her i Esbjerg, og det tror jeg da, det betyder noget. Mm. Og nu kan vi jo sådan sidde, det må også være fedt at slå sådan et hold som Brøndby fire gange. Det er vi jo altid glade for, hvis der er nogen, der gider at slå. Men fire gange alligevel for, ja, for Esbjerg, det er da sådan lidt vildt. Det tror jeg ikke, at de havde sad og regnet med. Nej, jamen, det havde vi. Altså helt altså, det er jo heller ikke noget, man kan regne med, heller ikke som Esbjerg-fan. Selvom, jeg vil sige, når jeg går til fodbold på Blue Water Arena, så har jeg altid en fornemmelse af, at Esbjerg kan vinde. Men jeg vil da også sige, at hvis vi tager over til Brøndby Stadion og ser Esbjerg spille, så kan man ikke bare regne med, jamen, den vinder vi da bare. Så. Og du er du simpelthen, du tør godt at erklære dig selv som Esbjerg-fan? Altså nu, jeg er jo journalist, men jeg er måske journalist lidt ligesom I er. Jeg er jo journalist på Ugeavisen Esbjerg, og jeg har en podcast, der hedder Mandagstrænerne, hvor vi jo også, vi går også til klubben, og vi har et kritisk syn på det. Men det er da klart, at vi håber da på, at Esbjerg, at det går godt for klubben, og så,
så er der også flere, der gider læse også artikler. Jeg har også selv spillet fodbold i klubben for mange år siden som ungdomsspiller osv. Og jeg er jo fra byen, så selvfølgelig har jeg et tilhørsforhold til det her sted. Ja, nu du nævner byen, så er din navnebror Jan fra Stiften, han vil jo med et glimt i øjet. Nej, jeg er fra byen, ikke Fyn. Nej, okay. Nå, fra byen. Men anyway, Jan fra Stiften i Odense, han ville jo med et glimt i øjet ikke indrømme, at han var OB-fan. Men det er jo sådan noget, han skal sige, at det vil han ikke sige, om han er. Men det, jeg tror, det er indlysende, at i de her lokale miljøer, det kan jeg jo også fornemme i presserummene rundt omkring, at der er en vis irritation og ærgelse, hvis der er noget, der ikke spiller og så videre med det lokale hold. Ikke? Jeg tror, vi har det lidt ligesom, når journalisterne på de store aviser, de dækker landsholdet. Ja, yes, lige præcis. Det tror jeg er en meget god måde at sige det på. Yes. At så er det lovligt at holde med. Ja, man må godt være lidt til den. Men det er selvfølgelig, for mig er det bare vigtigt, at man bevarer sin kritiske sans og tør at sige, at hvis der er noget, der ikke er godt nok, og tør at skrive de dårlige historier og så videre. Og det skal man jo kunne. Ja. I dag der gad OB ikke at vinde mod Nordsjælland, som ellers Nordsjælland har meldt ud. Vi sætter en praktikant til at spille de sidste kampe i mesterskabsspillet. Vi gider overhovedet ikke være farlige, vi gider heller ikke forsvare. Jeg synes, det er under al kritik, det der foregår deroppe. Det må jeg altså bare sige. Jeg synes, det er så sløjt. Men det gad OB så ikke. De får en 2-0 og ender med at spille 2-2. Det spiller en bold over til Esbjerg, kan man sige, i forhold til at blive nummer 3. Jamen, en sejr i dag. Så ligger Esbjerg på tredjepladsen, og så er der jo masser at spille om, selvom de taber i dag i FB, så kan der ske meget i næste runde, så kan Brøndby vinde over OB, og vi kan vinde over Midtjylland, og så har vi alligevel bronzen, så man vil sige, at kampen om den her bronze og de her europæiske pladser, den er så knivskarp, og der er virkelig spænding på, så der skal altså, og det håber FB, fordi nu siger jeg, håber jeg, at FB de kommer ud fra start, fordi det så vi i parken sidst, vi mødte FCK. Der var der virkelig problemer fra starten af kampen med tændingen, og det har FB haft lidt problemer med flere gange i sæsonen. Det der med, at de ikke lige er der helt fra start af kampen. Oh, yeah. Hvis Esbjerg nu skulle blive nummer 3 og skulle ud og spille Europa, er det så 2 kamper i bad mod et eller andet østeuropæisk hold? Eller? Ja, jeg har lige været inde og tjekke. Jeg ved, om der er nogle af de der koefficientpoint til års fra sidste gang, vi kom ud og spille, hvor vi kom i kvartfinalen. Men desværre de der Fiorentina og Europa League point væk. Ah, der kom så lige et par kampe råd efter. Jeg tror måske lige, vi har en lille smule med derfra. Men der røg vi ud til et polsk hold i 2 minutter inde i overtiden i kamp 2. Så efter at have slået et kazakisk hold ud i første runde. Ja. Ja. Ej, jeg tror måske, altså det ved jeg ikke. Nej. Det kommer også an på, hvad man trækker, men vi havde heller ikke regnet med, at vi skulle spille om bronze. Eller vi skulle i kvartfinalen i 13-14 der, vel? Hvis vi lige skal vende tilbage til det der ædelmetal, som Esbjerg stadig har mulighed for, bronzemedaljerne. Pelle, vi har jo diskuteret det en del gange, det her med, om FCK skal lægge sig ned mod de modstandere, som er i direkte strid med Brøndby. Skal FCK lægge sig ned i dag for at hjælpe Esbjerg til bronzemedaljerne? Hvis vi bare lige skal runde Brøndby af, ikke? Altså, så spiller de pokalfinale, ikke? Og taber, og der vil jeg så sige, hvis man nu sidder et eller andet sted i en stor virksomhed eller en lufthavn og skal vide, hvordan man hurtigt evakuerer rigtig mange mennesker, så skal man bare snakke med Brøndby-fans, for de kunne eddermame få røven med sig, da de havde tabt det ind. De blev ikke engang og så overrækkelsen. Lidt ikke smadret noget? Ej, jo, der er jo nogen, der smadrer noget, men det er jo tradition, jeg synes, det er så pinligt altså. Men der taber de, og så faktisk i går, hvis vi bare lige skal blive ved, så er der faktisk også pokalfinale i kvindefodbold på Brøndby Stadion, og den taber de så med os. Altså. Jeg kan ikke få luft over, det må være så svært derude. Men nej, vi skal ikke lægge os ned mod nogen hold, synes jeg. Men altså, sådan som vi stiller op i Midtjylland, prøver at spille 3-5-2 og du ved, med teenager og sådan noget, så tror jeg ligesom man har sagt, prøv om den ender på det ene eller andet pointtal, det er sgu lige meget. Så jeg tror også, der bliver eksperimenteret i dag, altså det tror jeg. Altså jeg tror jo gerne, at de ville have taget den der rent med de 10 kampe i mesterskabsspillet. Og jeg tror rigtig gerne også, at de vil hjælpe Robert Skov til at slå den målrekord der. Men så synes jeg bare, det er lidt mærkeligt at tage til Midtjylland og blive kørt over 3 dage, inden de skal spille pokalfinale, fordi hvis man har kommet foran 1-0 derovre, så er de også bare sagt, okay, vi skal bare spare benene, ikke? Altså. Men sagde Ståle ikke det? At det var fordi, at det var en kamp, der ikke betød noget for begge hold. Derfor vægtede de den på den måde. Og fremadrettet vil han selvfølgelig, på grund af det sportslige fairness, så vil han stemme stærkest hold.
Det ved jeg ikke. Jeg tror, de kommer for at vinde i det. Jeg håber, altså, Peter Andersen, han går ind på stadion og glemmer, at han ikke spiller for FB med at lave et par selvmål. Sådan, så det. Ja, der er jo lidt en karantæne, ikke? To karantæne, interessante karantæner til... Ja. Vi har noget her med. Vi har jo en målmand på, som ikke har stået på mål før, skulle jeg til at sige. Det har han selvfølgelig. Men han har været udlejet til Vendsyssel, men der tror jeg ikke, han fik nogen kampe, fordi ham den anden deroppe, nu kan jeg ikke huske, at han tog pladsen. Så det er i hvert fald Ibsens debut, og det eneste, jeg har set ham spille, det har været en træningskamp mod Helsingborg. Og altså, jeg er både bange for bolden og halvblind, men det er lige før, jeg vil sige, at jeg kunne have gjort det bedre. Så der synes jeg i hvert fald, der er en chance der for Esbjerg, at det ikke er en rutineret stjernekeeper, der står, som det plejer at være, når det er... Jeg har til gengæld set ham til en masse træninger. Jeg synes, han virker som en bundsolid keeper, og jeg tror nok, han skal gøre en god figur i dag. Ja, han er stærk og hurtig og har statur og så videre, så det, jeg tror, at han på en fin indsats. Jamen, jeg kan også godt lide om det, ikke? Men tænk en gang at komme, altså sidde derude og glo som tredjemålmand i FC København, altså. Og endnu vildere at sidde og være anden eller førstemålmand på U19-holdet. Og pludselig så sidder du altså i bussen herover med Fischer og en døje og så videre. Monty? Det er et fedt navn. Ja, Christoffer Monty, ja. Ja, som reservemålmand i dag. Ja, som vi har været lidt i dialog med herop til, og du ved, han vidste ikke rigtig noget i midt i ugen, og de skulle spille kamp, tror jeg, fredag og sådan noget. Men så blev han så indkaldt til træning, og nu sidder han hernede sammen med de andre stjerner lige om lidt. Det må være super, super fedt. Ja, en lille smule sommerfugl i maven. Ja, det må der være. Ja, Mads, jeg regner også med, at han er super nervøs og... for sabe på danskerne. Og så er det Falk, midt bag vores midt, der er simpelthen er skadet. Jeg har karantæne jo. Det var faktisk sådan en ting, som jeg har gået og tænkt lidt på, det er det der med, FC København har jo opfundet, at Falk, han skal spille på midten, sådan en lille type, der kan noget teknisk og sådan noget. Og jeg ser altså, det må jeg bare sige, jeg ser ikke Holse slå igennem som angriber i FC København. Kunne han spille sådan midtbaneposition der? Holse? Nej, han er for nem at skubbe væk endnu. Så tror jeg egentlig, han har det bedst lidt ude på kanten. Men det havde Rasmus Falk jo også, og Falk har jo bare spist nogle havregryn, ikke? Men Falk har alligevel lidt mere central angriber i OB, end Holse han har været. Jeg kan ikke se det. Jeg kan ikke se det for mig lige nu. Det er mig, der som mandagstræner opfinder ting i mit hoved. Helt alene. Nå, vi skal lige have en reklame. Det gør vi lige sådan her, og så er vi tilbage lige om lidt. Vi prøver lige at gøre det. Må jeg undskylde. Vi sender Jan afsted. Han har gæster herinde bagved, men inden da skal vi lige have et bud på kampens resultat. Jeg har taget min mor med til fodbold blandt andet i dag. Sidst jeg gjorde det, der fik FCK røvfuld og mistede et mesterskab, men det er så. Jeg tror, hun var med herude, da vi vandt over Silkeborg, rykket op i Superligaen. Hun har været mange gange siden, og de vinder altid, når hun er med. Så jeg keder det gang, drenge. Det bliver 2-1 til Esbjerg. 2-1 til Esbjerg. Så er det bare ind i bilen og hjem igen. Jamen, det var skide hyggeligt, du kom. Cool. Tak. Ja. Tak. Og så synes jeg, du skal tage dem her med og sige til dine gæster, at de sjove københavnere havde salg. Tak for det, Jan. Selv tak. Kan du komme ud her, ja. Mens vi lige prøver at... Yes. Så kan vi rykke lidt sammen her. Så rykker vi lidt sammen. Det bliver så mega hyggeligt. Nu flyver vores udstyr afsted. Det går. Rigtig godt. Nu får jeg så den her. Yes, you do. Yes. Sådan. Ej, hvor er det cozy det her. Ja, så cozy. Så er der sådan en ledig plads, ligesom til pressemødet sidst, hvor man ved ikke, om der kommer en mystery guest. Måske gør der. Det gør der ikke. Jeg teasede for, at der måske kom en gæst. Vi havde håbet at få Carlo på besøg, men han er forpligtet lige her bag ved os med noget sponsoraktiviteter osv. Det er klart, at når klubben har fået sådan en københavnerstjerne, så skal man vise sig frem, når der er sponsorer på besøg. Det har vi forståelse for. Og når vi lige snakker ved sponsorer, så har vi jo også nogle sponsorer. Det er jo sådan, at man kan støtte os på
det der hedder tier.dk, og der vil vi bare gerne sige rigtig mange tak til dem, der gør det, og prøv lige at sætte et skilt på jer, hvis jeg kan trykke her. Yes. Så det man kan sige, det er, at vores gode ven fra de gamle Cooligans dage, Brian, han støtter os med 25 kroner. Så er der DKT, en, der... det er jo hans firma. Det er hans firma, ja. Så det er noget med, at skal du have flyttet et flyl eller en kasse, hvad ved jeg? Æbler? Et eller andet. Et eller andet. Så ring til Brian. Så er det det. Og så er der ham, Mike, som er en fast og trofast støtte, og hver gang jeg ser hans udmærkede navn, når han har støttet noget eller liket, så tænker jeg, det er en lille smule belastet som FCK-fan, ikke? Men fedt, Mike. Og så er der Peter og en, der kalder sig Vandløse 95, som også støtter os. Og det kan du også gøre, og det gør du ret nemt ved at gå ind på tier.dk. Og som du kan se her, så er vi glade for en 5 kroner, en 10'er, 25 kroner. Vi er også glade for en plov. Altså alt hjælper selvfølgelig lige på projektet her. Så der er til 1,5 liter benzin, det er 2 cheeseburger, og det sætter vi stor pris på. Nå, så er vi tilbage her, og kampen, Møller. Jeg synes sgu, det er sådan lidt sommerkamp. Altså, der er jo god stemning og solskin og sådan noget. Jeg mener faktisk det, jeg sagde før. Jeg har haft en forholdsvis komprimeret uge. Bare lige rundet af med et par konfirmationer de sidste dage, hvor jeg var vært ved en af dem. Så jeg var sgu pænt kvistet, da jeg satte mig i bilen og kørte herover. Og så sad jeg og tænkte, okay, når jeg kommer frem til stadion, så bliver jeg ramt af den der følelse. Og ganske rigtigt, altså når man træder op her og ser den der rundklippede græsplæne, og der begynder at komme folk på tribunerne, og der er diskant, den musik i højtalerne og sådan noget, så bliver jeg sgu glad. Så jeg er absolut i sommerfodbold-mode på den gode måde, ikke på den der sommerkamp-stemning. Jeg tror, at FC København de vinder 3-1. Ja. Hvad tror du, Pelle? Fuck, mand. Jeg tror, at kraftdagen vi taber. Jeg tror simpelthen ikke, at Geisen tror, vores ven her, han får ret, og fordi han har mor på stadion, så... Muti, hun er en lykketoken. Hun er mojo mama. Jeg tror sgu 2-1 til Esbjerg. Røvkedelig kamp. Nå. Jamen, jeg siger det bare. Jeg synes... jeg sidder og prøver at fiske i min hjernebark for, hvad der kunne argumentere for det modsatte. Jeg tror gerne, Skov vil score en kasse eller to. Det tror jeg altid, han gerne vil. Det tror jeg rigtig gerne, han vil. Og tror jeg også gerne, han vil, men Esbjerg kan altså blive... Jeg tror, Fischer har noget, han gerne vil bevise. Ved du hvad? Hvis du lige tror, så vil jeg finde en Esbjerg har jo noget at spille for. Det har vi ikke rigtig andet end æren, som man siger. Og det er jo også noget værd i sig selv, og det kan da også godt være, at der er nogen, der bare cykler derudad og gør det godt i dag. Jeg tror bare, at... jeg synes bare, at det der, vi så i Herning, der var folk altså i den grad gået på sommerferie. Så kan det godt være, at der lige var lidt tømmermænd og sådan noget, men altså, jeg synes, det var så fucking ringe, det derovre. Og jeg synes også, en ting er, man... Nu stopper jeg dig, inden du går for godt. Hvem spiller i front for FC København i dag, Pelle Elikofer? Det gør Damien Døjer og Victor Fischer. Nej, du siger, at det rygnummerne til sammen giver mere end 50. En milliard. Du har... Ja, hold om stillingen. Jamen, der bliver hjulpet. Det gør en Døjer og Vind. Jeg siger mere end 50. Jeg ved godt, du ikke er matematiker. Okay. Det er Darami og Ndoye. Yes. Okay. Og så hedder det Fischer, Seca, Thomsen, Skov. Ja. Og så hedder det Bengtsson, Bjelland, Vavro, Vardala. Og ganske rigtigt, Ibsen, vi har jo taget det for givet. Det kunne jo have været, at det var Monty, men Ibsen på kassen. Så hvis du kigger på den opstilling, så er der jo i hvert fald Ibsen, der var Vardala, som er uprøvet. Thomsen, det ved jeg ikke, om du direkte vil kalde uprøvet. Nej, det synes jeg ikke. Det synes jeg heller ikke. Og det er jo på grund af falsk skade, givetvis, ikke? Og så har vi Darami op foran. Så det er jo ikke det, altså, det er ikke det stærkeste kort ud af de mennesker, der er taget med til Jylland i dag. Det kan vi godt blive enige om. Så er vi enige om, der bliver eksperimenteret? Ja. Hvor mange flere mål og point har FC København i det hold, de skal møde i dag? Er det et slag på tasken, 30 point og 30 mål. Lige så mange mål? Ja. Ja. Så altså, kom nu, altså. Vi kan lige prøve at se her, at der er jo kommet nogle FC København-fans på stadion her. Jeg ved ikke, om det her overhovedet giver nogen mening at se på det her. De sidder derovre under komet-tronen. Og sidste gang vi var her, der var der altså mega smæk på. Det tror jeg, der kommer igen i dag. Det er, og det er så god stil, det der, synes jeg. Og det er også så god stil, dem, der er troppet op i Midtjylland sidste uge. Ikke? Så
Mere af det. Mere af det. Nå, jamen. Pelle Elikofer. Jeg tror, vi skal sige forrygende kamp. Jeg fornemmer, at der er flere, der ser den i TV ind på stadion i dag, med FCK-hat på i hvert fald. Så have en forrygende kamp derhjemme. Og blæser det helt vildt. Det blæser der lidt piger, og det går helt galt. Men vi glæder os til en god kamp. Og Forza FC. Forza FC.